Yes, her har vi så igen et hold, vi møder. Det er faktisk det hold med dårligst kemi, vi har mødt indtil videre. Men Ribéry har han i hvert fald der på venstre, på center midt. Så yes, og en venstre ving, Konoplyanka på center midt også. Så det er faktisk ikke den bedste kemi, han har overhovedet. Men stadig et okay hold, så yes. Let's go! Come on! Læg den af! Oh my god, Ibarbo! Jeg ved ikke, hvordan han ikke formåede at skyde den der ind. Nå, fuck det, vi får en ny chance med Barba. Og det gør vi sgu ikke. Jeg skal ikke skyde med Barba. Sådan der, iskoldt. Ronaldo 1-0. Ibarbo, jeg ved ikke, hvordan han brænder den der første omgang, men man kan godt lade det der. Ikke offside. Perfekt aflevering. På perfekt tidspunkt. Oj, Ronaldo. Ronaldo. Ind i... dammit. Oj, Ronaldo. Igen. Dammit. Come on. Ronaldo. Nej. What the? Vildt. Come on. Ja tak, 2-0 til os. Ja tak, mand. Jeg ved ikke, jeg skulle have sparket ind sådan for 100 år siden på den chance der, men alligevel så når den løb helt ind til, at jeg står med frit, på frit mål med David Silva og sparket ind med hans højre ben. Så han gik det. Men yes, 2-0 til os. Ronaldo. Oj. Oj. Ah, David. Come on. Come on, Arteta. Løb nu en eller anden. Hvordan gik den der ind? What the fuck? Come on. Vigtigt. Er ikke noget frispark der? Nej, godt. Og der er ikke noget. Okay. Der er ikke noget der. What? Ronaldo blev der skadet af det hele, mand. Fuck af. Shit, mand. Shit. Check. Tak. Oj, Ronaldo. Sanchez. Sorry. Jeg bliver bare flækket. Bliver bare flækket fra tre forskellige sider, men er du sindssygt? Okay, Arteta. Rødt kort til Ribéry. Vigtigt. Men Arteta, tredje gang i lykkens gang. Nu er den der. Nu skal vi til højre i stedet for. Tredje gang i lykkens gang. Jeg ved ikke, hvorfor han står og begynder at chippe med bolden, men det gør han. Ref, ham her, hvordan kom han i semifinalen? Hvordan kom han med i semifinalen? Holy shit, han er dårlig. Sorry to say. Det var ikke den, jeg aldrig vendte til mig nok. Så det var afsted. Hvem er det, vi har deroppe? Flere end... Vi har to andre... Vi har... Ja. Ja. Jamen. What the fuck? Ronaldo hat-trick. Ronaldo hat-trick. Hvis han ikke allerede har scoret det egentlig, det ved jeg ikke engang. Fuck det. 6 til os. Jesus Christ, man. Arteta, hvorfor ikke? What? I'll take it. Ref.
This fucking guy. Er det 4 røde kort nu, eller er det 3? Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Jeg tror, det er 4. Jeg tror, det er 4 røde kort nu. Yes. Well. 7-1, 4 røde kort til ham. I'll take it. Vi er i finalen i foot draft. Og lad os bare komme straight into it. Hvad siger man egentlig på dansk? Lad os bare komme i gang. Yes. Lad os bare komme i gang med finalen.